Så velkommen til. Der er Archicad Catenda webinar det næste stykke tid. Vi giver lige lov til, at folk de kan komme ind, så vi venter lige et halvt minut. I den tid så kan jeg sige, at vi optager webinaret, så det kommer ud på YouTube senere. Så man skal lige være opmærksom på, at man kan stille spørgsmål. Kan man have skærmen tændt, eller kameraet tændt på de spørgsmål? Nej, det kan man ikke. Så man kommer ikke til at blive vist på YouTube, men ens spørgsmål kan blive læst højt, så det skal man i hvert fald være ops på. Der er mulighed for at stille spørgsmål hele vejen igennem. Det smarteste er at gøre det inde på chatten, og så vil vi højst sandsynligt svare, måske på noget undervejs, men ellers så i slutningen af webinaret. Ellers så tror jeg, vi er nogenlunde ved at være parate. Så tænker vi går i gang. Velkommen til. Vi skal i gang med webinar i dag. Jeg har Christian Borelli med fra Catenda til at fortælle om deres projektweb. Catenda det er et projektweb, der er især godt til OpenBIM, åbne fælles standarder, IFC og BCF. Og så er der plugins både til Revit og til Archicad, så det matcher rigtig godt op omkring et workflow med Archicad-brugere. Og derfor så er det også, at Christian er kommet ind her hos Graphisoft Center Danmark her til morgen, for at fortælle om, hvordan det især fungerer godt til Archicad. Der kommer til at være et specielt tilbud i slutningen, så hvis man holder ud, så kan man måske være heldig at gøre sig fortjent til et billigt Catenda-abonnement. Det må vi se på lidt senere. Men ideen er, at Christian fortæller en lille smule om, hvordan softwaren den fungerer, og så laver vi et live workflow, hvor at vi hopper lidt frem og tilbage mellem Catenda fra IoT-lederens perspektiv, og så Archicad fra arkitektens perspektiv. Og så ser vi, hvordan at man retter fejl og kommunikerer med det her issue management, altså styring af fejlrettelser på tværs af et projekt. Det er programmet for i dag. Christian, vil du ikke lige introducere dig selv og så fortælle en lille smule om jeres software? Jo, tak Thomas, og tak for at jeg komme forbi. Jeg hedder Christian Borelli, og jeg er chef for marketing og for partnerskaber i Catenda globalt. Jeg sidder tilfældigvis også i Danmark, og derfor så er det fedt at kunne få lov at tale til nogle af de danske brugere og de danske arkitekthuse. Jeg vil sige en lille smule kort om, hvem Catenda er, og så vil jeg vise vores løsning. Og så kan vi prøve at demonstrere, hvordan det fungerer i virkeligheden op imod Archicad. Hvis jeg lige skal putte et par slides på her helt kort. Hvem er Catenda? Altså Catenda er et europæisk softwarefirma, som laver, som Thomas siger, et projektweb. Vores kunder er både store bygherrer, både offentlige og private bygherrer. Det er store entreprenørselskaber, og så er det også tegnestuer. For eksempel CCRG i Schweiz, som også er en Archicad-butik. Og vi løser problemer på tværs af både design og byggeri, for hvad angår samarbejde og koordinering af designsene. Nogle kæmpe store virksomheder, der står på her globalt, ja. Men du fortalte mig lige, da vi startede her til morgen, at der også er kommet nye danske kunder på. Det er rigtigt. Der begynder at komme lidt i Danmark. Vi har ikke lavet ret meget i Danmark historisk set, selvom at vi oprindeligt er fra Norge, så skyndte de sig, da de var færdige op i Norge, med at blæse videre ud i resten af Europa og Japan, så vores største markeder i øjeblikket, det er Tyskland, Holland og Frankrig og Japan, men vi kan også godt se, at der er en stigende interesse for vores løsning i det danske marked. Særligt det her med OpenBIM, og i særdeleshed i disse tider også løsninger, der sikrer, at man har styr på sine egne data og på sin datasikkerhed. Vi er som sagt udsprunget af norsk forskning oprindeligt, og er aktiv i Building Smart på global plan. Efterhånden har vi kontorer i 6 lande, inklusive i København, og cirka 20.000 brugere, der er på hver måned, som bruger det her til designkoordination og til byggekoordination. Og siden 2024 er vi også ejet af danske investorer, så derfor så kommer der til at ske mere og mere i Danmark. Det er mega vigtigt, den her del med Building Smart, fordi at alternativet er jo, at Archicad-brugerne de går ind på deres BIM Cloud og kan kun dele med Archicad-brugere, og Revit-brugerne går ind på deres Autodesk Construction Cloud, der nu kommer til at hedde Forma, og kan kun dele med andre Revit-brugere,
Så hvis man skal have et eller andet, der lige spænder på tværs, der giver mulighed for, at man kan vælge sin egen software, så er det rigtig fedt, at det understøtter de her fælles standarder, som Building Smart de laver. Og det er jo især IFC og BCF-formatet, som vi kommer til at vise lidt senere. Lige præcis. Altså vores tagline, så at sige, er The Open Way, og det mener vi virkelig ikke. Altså, det er en meget dyb del af vores DNA, at byggeriet er jo en samarbejdsdisciplin, hvor du ikke altid arbejder sammen med folk, der har de samme softwareløsninger som dig. Så derfor er det virkelig, virkelig vigtigt, at systemerne taler sammen, og det er det, vi er sat i verden for. Hvad er det for nogle problemer, vi i virkeligheden prøver at løse? Altså hvis man sidder på en tegnestue, så vil man måske kende nogle af de her ting. Der er nogen, der sender en fil over en e-mail, de sender en kommentar på en fejl i e-mail, der er nogen, der glemmer at trykke reply all, og det ender med at blive tabt et eller andet sted i en indbakke. Folk arbejder på forkerte versioner af modellerne eller designsene, de spilder deres tid. Der er en masse ting, der skal ske i 11. time, fordi at man har lavet alle de der fejl, og der er stress op imod deadlines. Og det løser vi i det, vi kalder for et CDE, altså en Common Data Environment. I Danmark så kalder vi det tit for et projektweb. Og det handler om, at alting skal være samlet et sted. Så arkitekterne og konstruktionsingeniørerne, dem der laver VVS og el og så videre, de samler deres designs og alt deres projektkommunikation i et sted. Det er centraliseret, det vil sige, at der er ikke noget, der går tabt i en eller anden indbakke hos Thomas eller hos mig, det ligger et sted. Det er baseret på rollebaseret adgang, det vil sige, du kan kun se det, du skal se, du skal ikke se mere eller mindre. Det betyder også, at man nemmere kan inkludere for eksempel bygherrer og sørge for, at de kun kan se de ting, der er færdige og klar til at vise dem. Altså man viser dem ikke alt det snavsede undertøj undervejs, man viser dem det, man har lyst til at vise dem. Og til sidst så er det hele browserbaseret. Man skal altså ikke bøvle med at installere ting lokalt og vedligeholde software. Og det betyder også, at det fungerer lige godt på Mac og Windows. Ja. Og der også er plugins til både Mac og Windows-versionen af ArchiCAD. Præcis. Jeg vil gerne tilføje til det slideshow noget om cybersikkerhed. Ja. Fordi at hvis man har tingene liggende om i skyen, så er det også rigtig rart at have tingene liggende uden for skyen. Så der er mulighed for at tage backup fra jeres system, ikke? Korrekt. Så fordi vi har en åben API, så kan du nemt selv tale med API'en og lave backups til lige præcis den serverløsning, eller til din lokale setup, eller til hvilken backup-løsning du har lyst til, og du ejer selv alt dit data. Det data, der er inde i Catenda, det kan du få ud igen. Der findes andre løsninger i markedet, hvor det data, der er i den løsning, det lever og dør i den løsning, sådan er det ikke hos os. Det lever på europæiske server, og du kan få det derhen, hvor du vil. Yes. Og den sidste del er jo så, at vi synes, det er en rigtig god idé, at man støtter europæiske softwarevirksomheder, fordi det er jo blevet meget, meget tydeligt de sidste par år, at der er en akilleshæl for EU i, at vi baserer os så voldsomt meget på amerikansk teknologi. Så derfor kan det også godt være, at der kunne være en eller anden form for strategisk plan for virksomheden i at vælge europæisk software, men i hvert fald at støtte europæiske softwareudviklere med de investeringer, man laver, i stedet for at fortsætte med at kun støtte de amerikanske. Skal jeg lige prøve at vise det? Det synes jeg lyder fedt. Jeg kan lige prøve at åbne Catenda Hub her. Og vi har valgt at gøre det dummeste, man overhovedet kan gøre, hvilket er at lave en live demo. Og det er ikke bare en live demo, men det er en live demo på tværs af 2 computere og 2 forskellige stykker software, som begge to er koblet op til internettet, så der er mulighed for, at alting går galt. Det er så spændende, som det kan blive. Det, I kan se her, det er Catenda Hub. Det er bare åbent i min browser, hvis nu vi legede, Thomas, og jeg var IKT-leder på en tegnestue, så vil jeg typisk sidde herinde i Catenda Hub og kigge på de modeller, der indgår i mit projekt. Her har vi arkitektmodellen. Vi kunne lege, Thomas, at du var arkitekten, der havde tegnet den. Og så har vi også, vi kan se inde bagved her, Kon-modellen. Den er måske kommet fra nogen, der arbejder i et andet system. Det kan være, at de arbejder i Revit. Men det er ligegyldigt, fordi det alt sammen kommer ind i Catenda som IFC-modeller. Så derfor så taler de her modeller sammen, og vi kan se dem samlet også. Der er selvfølgelig en 3D-viewer, hvor man kan inspicere de her modeller så meget, som man vil, og man kan prøve at forstå, hvordan tingene spiller sammen. Det kan man gøre i høj eller lav detaljegrad, og lige så tosset, som man vil. Man kan selvfølgelig plukke de andre modeller på også, så man har det samlede billede af i 3D, hvad er det for et design, jeg er ved at lave her. Noget andet, som at vi har, som er vigtigt for de samlede arbejdsgange her, det er altså al vores dokumentstyring.
man arbejder ikke kun i 3D, man har også typisk en masse 2D-tegninger, man har nogle aftaler, man har nogle økonomier, man har måske noget planlægning, man har måske nogle tekniske specifikationer. Alt det findes der, som vil være vant til fra andre ikke-BIM-baserede løsninger her, hvor man kan holde styr på sin revisionskontrol, man kan sikre sig, at alle filerne er ejet af de rette, og man kan kommentere osv. osv. Det vil man kende fra et hvert andet informations- eller dokumentstyringssystem. Den tredje ting, der er vigtig, den kommer vi tilbage til senere, det er det, vi kalder for topics, eller altså problemer eller issues. Fejl og mangler. Og det er helt centralt for det her system, fordi det er her, vi fjerner alt det her e-mail-kaos. Fordi hvis vi sikrer os, at al vores designkoordination og vores kommunikation sker et sted, så vil der altid være sporbarhed, og der vil altid være sikkerhed for, at dem, der skal se det, de kan se det herinde. Vi kan prøve at lave et lille eksempel her, Thomas. Hvis nu vi har jo snydt lidt hjemmefra, så jeg har et lille bogmærke her. Her har vi er inde på 9. etage i det her byggeri. Der er tale om et mixed-use byggeri fra et sted i Holland, mener jeg. Og jeg har som IKT-leder siddet og kigget på tingene, og jeg har opdaget, det kunne jeg have fået fra min kollisionskontrol, eller jeg kunne have fået det fra min egen visuelle inspektion. Jeg har fundet et stykke gipsvæg her, Thomas. Jeg tror, du har lavet en fejl. Der er et stykke gipsvæg, som lader til at overlappe med den bærende væg. Jeg kan i hvert fald se her, at den bærende væg følger hele stykket her, og det er ligesom om gipsvæggen, den ligger oven i det. Det lyder ikke optimalt. Nej, det er det ikke. Det må der have været en arkitekt indover. Ja, så jeg tror, det er dig, Thomas, der skal løse det her. Og det gør vi ved, at jeg skaber et nyt, i et Catenda hedder det topic, men det kan man jo kalde, hvad man vil. Jeg markerer det stykke gipsvæg her, som jeg mener er problemet, og jeg opretter nu et nyt topic. Jeg tror, vi skal sige, at gipsvæg overlapper med bærende væg. Og vi kunne kalde det for en kollision eller for et glas, men det kunne også være, at det bare var generel kvalitetssikring. Det er et aktivt topic, vi laver her. Jeg vil godt assigne det til Thomas, fordi det er ham, der skal fikse det. Og så kan jeg skrive. Og nu er det personbordet, men man kan også godt have det som en virksomhed, så man tildeler det til ingeniøren eller til en anden part. Præcis, jeg kunne have sendt det til Cont-teamet for eksempel i det her tilfælde. Gipsvæg overlapper med bærende væg. Vil du tage et kig på det? Her har vi, og det er det, der er rigtig vigtigt her. En ting er, at man skriver noget ned og siger, at der er noget, der er galt. Men det er svært for Thomas at se præcis, hvad det er, jeg mener, hvis ikke han får den fulde kontekst af det her med. Så derfor så gemmer jeg nu. Jeg kan endda tage en lille tegning på den her og sige, der er altså tale om det stykke, der er lige her. Jeg submitter det her. Nu har jeg lavet mit lille topic her. Og det, der er vigtigt, er, at jeg kan, hvis jeg bevæger mig ud af modellen og kigger alle mulige andre steder hen, så kan jeg til et hvert tidspunkt komme tilbage til lige præcis det sted, hvor jeg var, med den kontekst visuelt, der er herfra. Så nu har jeg oprettet det her topic, og nu synes jeg, vi skal prøve at gå hen og se, hvordan det ser ud over i Thomas' arbejdsgang i ArchiCAD, fordi jo mere han kan blive i sit eget værktøj, i stedet for at jonglere flere værktøjer, jo bedre er det. Så jeg lukker lige ned for min egen her engang. Her. Og så kan vi lige prøve at vise dig, Thomas. Yes. Og altså, jeg er ret duperet som ArchiCAD-bruger over, hvor nemt det er at bruge Catenda. Så det, jeg gjorde i går, det var, at jeg lige hoppede ind, og for vi havde en model, altså jeg har ikke tegnet det her hus i virkeligheden jo, så for vi havde en model at arbejde med, så downloadede jeg lige den arkitektmodel, der lå op på sitet, og som er IFC-fil, åbnede den i ArchiCAD. Og den kommer jo bare ind, som den skal. Og så har jeg altså mulighed for at åbne mit lille Catenda Issue Management, et vindue, som jeg har liggende herinde i ArchiCAD, som automatisk kobler sig til mit projekt. Så jeg kan ikke se, at der er nogen ting, der står og venter på mig lige nu, så jeg trykker lige refresh. Så går den på nettet, søger efter, hvad der er sket siden sidst. Og der ligger simpelthen en fejl her. Det lyder da helt åndssvagt. Så jeg kigger på den. Det er en aktiv fejl på kvalitetssikring. Den er sendt fra Christian. Og hvis jeg går ned her og klikker play, så vil den så på min model automatisk skære
huset, så den laver et 3D cutaway, så jeg kan kigge ned på den her etage, og så zoomer den ind til det rigtige sted, og så vælger den min væg. Og altså, det synes jeg lige, man skal bruge 2 sekunder på at glæde sig over, hvor vildt det er, at den simpelthen kan finde ud af at zoome ind fra det ene program til det andet program, vælge at løse det hele. Og det skal siges her, hvis du samarbejdede med nogen, der sad i Revit og lavede CON-modellerne, så ville de kunne gøre præcis det samme og blive over i deres software. Lige præcis. Så jeg kan se, at der er noget med en gipsvæg og noget bærende, og jeg er jo bare arkitekt, så jeg tænker, at det nemmeste er, at jeg skulle bare at slette den der væg. Så vælger jeg den lige her og slækker den. Det tænker jeg, det må være godt nok. Så nu har jeg jo rettet fejlen. Nu er der ikke længere et mærkeligt gipsvægsstykke. Så det jeg kan gøre, det er, at jeg kan lige sætte en kommentar på og sige, hej Christian, det ser ud til at kunne fixes nemt. Jeg har klaret den. Smiley. Og så kan jeg trykke submit, sådan så at den bliver skudt op til Katenda. Men jeg kan altså også gå herop og lige vælge, der hvor der står active, om jeg skal sige, at den er i progress, eller sige, at den er resolved. En progress kunne være, at jeg havde skrevet, tak skal du have, Christian, men det her det ser ud som om, det er konstruktionsingeniørens problem. Det må du spørge ham om. Så kører den ligesom videre. Men jeg synes faktisk, at jeg har løst det skide godt, så jeg tager og trykker resolved. Og så må vi se, hvad der sker over på Katenda-siden. Ja. Vi kan lige hoppe en gang tilbage her og se, hvordan det ser ud i Katenda. Jeg kan jo gå en gang tilbage og så se mine topics her, og jeg kan opdatere den her og se, at nu kan jeg faktisk se, at Thomas han har ikke bare skrevet en kommentar om, at han har fikset det, han har også opdateret status til at være resolved. Og hvis jeg nu ville være på den helt sikre side, fordi det handlede om noget, der kolliderede med den bærende væg, så kunne jeg jo tagge CON-teamet her og sige, CON, er det OK for jer? Spørgsmålstegn, og så midt i den. Det tror jeg nu nok, det er i det her tilfælde. Men det er vigtigt at vise, fordi hvis jeg nu var medlem af CON-teamet, så vil jeg få en lille notifikation heroppe i hjørnet. Der får jeg mine notifikationer på de forskellige ting. Og hver gang der er noget, der relaterer sig til mig, så får jeg det heroppe, så jeg kan holde styr på mine samlede topics, der vedrører mig. Godt så. Lad os nu lege, Thomas, at der havde været en håndfuld af de her forskellige fejl, og du havde håndteret dem alle sammen, og du havde opdateret dit design over i ArchiCAD. Så kunne det være, at du skulle opdatere din model igen. Så hvis vi nu går tilbage, vil du så ikke lige prøve at vise os, hvordan man gør det? Jo, meget gerne. Så den mulighed, jeg har, når jeg står herovre, skal vi se, om jeg er live i modellen, der I kan se, at hele mit hus, det ligger her. Den er stadigvæk skåret, så jeg kunne vælge at fjerne min cutaway, bare for at have hele bygningen til rådighed. Men hvis jeg nu gerne vil uploade til Katenda, så er det ret nemt, fordi det bruger jeg altså også mit lille issue manager vindue til her. Så jeg klikker på de 3 prikker, og så siger jeg simpelthen bare upload IFC. Og der er mulighed for, at jeg kan gå ind og lige sikre mig, at det er arkitektmodellen, jeg gerne vil opdatere. Jeg kan kigge på mine settings, og så er jeg altså inde i ArchiCAD's IFC settings, IFC Exchange settings. Så hvis jeg havde en anden translator, jeg gerne vil bruge, så kunne jeg vælge den. Det er meget, meget simpelt. Og det er vigtigt at sige, at vi har faktisk ikke skruet på nogle af de her settings i demoen. Altså vi har bare kørt standard settings hele vejen, og det fungerer ud af boksen, ikke? Yes. Så jeg går simpelthen bare ind og vælger, hvad det er, jeg gerne vil have. Og så tager jeg og trykker upload. Og så går den i gang med at skyde modellen op. Det vil sige, at først laver den en IFC-fil, og når den er færdig med at lave IFC-filen, jamen, så er det den skyder videre. Jeg er faktisk ikke sikker på, om jeg nøjes med at lave en etage, men det kan være, at vi finder ud af det senere. Det er i hvert fald noget, der tager 5 til maks 10 minutter, hvis det er en meget, meget stor model. Det vil sige, der er ikke noget med at sidde og eksportere til IFC og gemme det lokalt på dit harddisk, og så uploade det et andet sted, og huske, hvilken version det er, der er tale om, at skrive version 3 eller version 4 osv. Altså hvis du uploader IFC'en direkte igennem det her plugin, så holder Katenda selv styr på revisionshistorikken.
Du kan til et hvert tidspunkt gå ind i Catenda og se alle de gamle revisioner, så du kan forstå, hvad der er sket, og hvem der har gjort hvad, hvornår. Og det giver dig også et godt, det vi kalder audit trail af, hvad fanden er der foregået, hvornår, hvem har gjort hvad. Fordi hvis du så pludselig står et sted, hvor der er problemer, så kan du også se, hvem har taget hvilke designbeslutninger på hvilket grundlag og med hvilken kontekst hvornår. Og det er rigtig vigtigt. Lige præcis. Så i bund og grund er det her jo, det er jo ikke fordi, at det er raketforskning. Det er jo egentlig lige projektweb, som man har tænkt i mange år. Forskellen er bare, at det er BIM først, det er åbne standarder, og det bare virker. Og jeg er mega IFC-fortaler, men det havde slet ikke slået mig, at man bare downloadede en model, åbnede den, lavede et issue, rettede det, uploadede en ny model oveni, og det hele bare passede med nulpunkter og klassifikation og hvad der ellers kunne være, opdeling af fagmodeller og fællesmodeller og det hele. Det er altså ret fantastisk. Tak. Så hvad gør man, hvis man gerne vil have fingrene i Catenda? Ja, hvis man er en tegnestue, som forestiller sig, at det her det kunne være relevant, så sidder man måske i en anden løsning i dag. De fleste af de andre løsninger, der er i markedet, de har udfordringer i ikke at være lige så åbne, det vil sige samarbejde på tværs til andre organisationer, der sidder i andre løsninger, kan være bakset og bøvlet, som vi taler om. Og nogle gange så er de løsninger også ret dyre. Du ender hurtigt med at betale 800 eller 1000 kroner per måned for hver bruger, du skal have i de her andre løsninger. I Catenda, der har vi en lidt anden tilgang til det. Vi synes ikke, der skal være begrænsninger på, hvor mange mennesker, der skal komme ind i dit projekt. Så hvert projekt er unlimited brugere. Du kan have lige så mange på, du vil. Dine egne folk eller folk udefra, som du samarbejder med. Og vi har en kampagne i øjeblikket til tegnestuerne, hvor at vi kan sælge det, vi kalder flat rate, altså hvor du kan få så mange projekter, du vil, uanset hvad projektsummen så at sige er på dem. Hvis du starter for eksempel med 5 projekter, så vil det koste dig i alt 5.000 kroner om måneden, cirka. Det vil sige, hvis du er mere end 5 mennesker, der bruger det løsning, du har i dag, så er det her altså billigere. Og så falder vores pris derefter, altså 10 projekter vil koste 8.000 om måneden, for eksempel, og så videre. Og når man regner brugere, altså nu, I regner jo projekter, så det er jo 5 projekter. Så bare for tegnestuen selv skal der jo ikke særlig meget til på 5 projekter, før man er 5 brugere. Men det er jo ikke kun de 5 brugere, det er jo også bygherrer og medrådgivere og alle de andre, der er med inde i projektet, som man betaler for. Så de her brugere, de løber jo lynhurtigt op. Og det er også derfor, at det er blevet en voldsom udgift for mange tegnestuer med de her projektwebsløsninger, som bliver mere og mere normale, at selvfølgelig er det det, man kommunikerer over. Så det er en frisk måde at se i måden at betale for det her på, at det ikke bare er per bruger per måned, men det er en flat rate for en pakke af projekter. Og det allervigtigste her, Thomas, det er jo ikke nødvendigvis prisen på per bruger og så videre. Det er jo det med, at vi fjerner alt det baks, der hedder, vi sidder til at bruge seeds, fordi du får ikke fuld værdi af din projektwebløsning, uanset hvilken en er, hvis ikke du har alle inde i den. Det gælder om, at alt skal være samlet et sted, og det mener vi kraftigt, at man sikrer ved, at man ikke skal sidde til ekstra seeds, men at vi bare siger, her der er et projekt, alle er velkomne. Man behøver ikke at være kreativ og dele, og så logger man en person af, og så kommer der en anden en på, og så har vi en, der hedder arkitekt generelt. Og, ja. Fordi det, hver gang det sker, så er der noget, der bliver tabt. Så er der en designrevision, der ikke kommer med. Så er der nogen, der gør noget på e-mail i stedet for, og så falder kæden af igen, og så ender vi i alle de problemer, vi startede med at tale om. Plus, at noget af sikkerheden på et projekt, nu tager jeg ikke bare datasikkerhed, men jeg taler også i forhold til at kunne dokumentere i tvister, i retssager i fremtiden, det er jo, at man kan se, hvem har gjort hvad, hvornår. Så hvis der er nogen, der ligesom fifler lidt med brugerne, fordi at det, altså så logger jeg lige ind som en anden, fordi så har vi sparet en bruger, så går man jo glip af den mulighed for at kunne se, hvad der er sket, og hvem der har gjort hvad tidligere. Ja. Så jeg synes, det lyder som en rigtig god idé. Og med den prissætning, der er på nogle af de andre CD'er eller projektwebs, det gør jo også, at man sidder og venter på at få et projektweb, indtil at bygherrer har sagt ja til at gide at betale for det. Og på den her måde kan man altså sådan relativt billigt sørge for, at man har sit eget projektweb. Og så kan man jo charge sine medrådgivere og sin bygherre for at stille det til rådighed. Præcis. Så det bliver det, der hedder en revenue stream til kontoret. Ja. Fedt. Godt.
Jeg synes, det ser sindssygt fedt ud, og på alle jer, der sidder derude og kigger, der er ikke nogen spørgsmål, så jeg tænker, alle synes, det ser sindssygt fedt ud. Hvad skal jeg gøre, hvis jeg gerne vil i gang med det her hurtigst muligt, hvis jeg synes, de tilbud lyder godt? Det nemmeste er at gå til Catenta.com og trykke på knappen, der hedder Book en demo eller tal med salg. Så får man fat i mig eller en af mine kolleger meget hurtigt, og så tager vi den derfra. Yes, fantastisk. Så er det bare at komme i gang. Tusind tak til dig, Christian, for at gide at stille op, og gide at demonstrere, og gide at komme med et godt tilbud. Tak til jer, der har kigget med derude. Jeg håber, at det ikke virker for skræmmende. Det er jo, altså, der er få ting, der er så langhåret som åbne datastandarder og projektweb. Så hvis man har holdt ud så længe, så synes jeg, det er rigtig, rigtig fint. Tak for i dag, og rigtig god dag. Tak. Hej.